Ako Heros afholdt forleden et større stævne. Vi holder et vægtløftningsstævne, og det hedder Vest Ungdom og Junior. Så det er for alle klubber, som der ligger i Jylland og på Fyn. Og det er så for ungdom, det er dem, som der er under 17, og junior, det er for dem, som der er under 20 år. En af deltagerne, det er Jens. Han vandt sidste år, og han deltager derfor for at forsvare. Nu skal jeg så forsvare min titel herovre. Man kæmper jo om at blive den bedste i Jylland og Fyn, og så kæmper man så i sine vægtklasser og i sine aldersgrupper. Og så løfter man det, som man nu kan på dagen, og så får man placering ud fra det. Vi kæmper mod andre klubber, som der ligger i Jylland og på Fyn, og i dag så er Aarhus rigtig godt repræsenteret, og Aalborg er også med. Ja, godt. Stræk armene. Stræk. Samle. Det er ligesom alle andre idrætsgrene, hvis man har de rigtige ledere i en klub, og det her det er jo så vægtløfterklubben Heros i Fredericia, så kan man med meget få midler og meget få timetal få bygget noget op, hvis man har de rigtige folk, der står bag i klubben. Altså de har valgt at gå benhårdt på ungdommen, og det kan jo resultere i dag, at der er så er 8 stykker med. For Jens kom interessen bare sådan lige pludselig. Det kom bare sådan af sig selv. Jeg begyndte at træne derhjemme, og så var det, at min far havde hørt fra en af hans venner, at man kunne, der var sådan noget junior vægtløftning, og det lød spændende. Fordi han kunne også se, at jeg trænede med vægtene forkert. Og så begyndte jeg til det som 9-årig, og så har jeg bare været der lige siden. Inden for Dansk Vægtløftningsforbund, så går vi meget ind for aldersrelateret vægtløftning. Det vil sige, at vi uddanner vores trænere, så de får den helt rigtige løfteteknik, og bliver leg og skægger ballade fra bunden af, og så bygger man stille og roligt på, når de kommer op i årene. Men vi lægger stor fokus på det aldersrelaterede og den tekniske korrekthed. Man kan da også mærke, at interessen for vægtløftning er i fremgang. Jamen, den er stigende over årene. Vi får flere og flere over både for ungdom og junior, og jeg tager også selvfølgelig senior. Vægtløftning er der heller ikke kun for drenge. Jeg vil sige, det der med, at det er en drengesport, det er jeg helt skudt ved siden af. Det er 50-50. Jeg vil da sige, at du kommer op i seniorafdelingen, så er det seniorlandsholdet største delen kvinder. Så det er en stærk sport inden for kvindeidræt også. Til dagens arrangement har det stor betydning med hjemmebane. Det har helt sikkert en betydning, fordi man kan også se ud på tilskudrækkerne. Vi har rigtig mange med, vi har god støtte, og vores chancer de er rigtig gode. Pigerne de har lige været ude at løfte, hvor det er, vi har fået både guld og sølvmedaljer. Og nu er det så drengene, som det er, der skal ud. Vi har 8 løftere med i alt selv. Men hvordan udfører man et godt løft? Et godt løft, det er jo det er teknisk pænt, og så er det med de kilo, som man nu kan løfte. Når det er, vi træner, der løfter man jo op til et vist antal kilo, og hvis man kan løfte op til nogenlunde det antal, når man er inde på stævneplateauet, så er det et rigtig godt løft. Vi har haft nogle piger i gang tidligere, som der træk omkring 20 kilo og støt omkring 30 kilo. Og drenge, som der løfter fra omkring, der trækker omkring 20 og støder også omkring 30. Vi har nogle af de lidt ældre, som der også er oppe og trækker omkring 45 og støder omkring 60 kilo. Ja, det er der omkring, vi ligger. Jens er da også spændt på dagens forsvar af titlen. Nervepigerne har sommerfugl i maven, men det føles også fedt, hvis jeg får det. Jeg ved det ikke. Til stævnen deltager der også flere nye medlemmer fra klubben. For mange af vores unge løfter, der er det deres første stævne, og det er rigtig vigtigt, at de får en rigtig god oplevelse, så de har lyst til at komme ud og løfte igen. Det går da også godt for Jens. I træk, der endte jeg med at løfte 20 til sidst. 15, 18 og så 20. Og så i stod, der fik jeg 20, 24 og 28. Ja, kom så. Kom så, luft ind. Ja. Samle. Og det giver dig også selvtillid for Jens. Jeg tror, jeg går hele vejen. Og se så lige her. På den første plads har vi Jens her fra AK Heros. Jens løftede 20 kilo i træk og 28 kilo i stod. Stort tillykke.
Udover vægtløftningskonkurrencen, så var der også lige en anden medalje, der skulle uddeles. Jamen, det er jo sådan en lille pris, vi har fået, fordi at vi vandt bedste klub på ungdomssiden. Så alle de klubber, der har været med, så havde vi de bedste ungdomsløftere. Det er jo super fedt. Som træner for alle vores ungdomsløftere, så er det jo selvfølgelig noget, som jeg er rigtig stolt af. Og alle dem, som der løfter, de er rigtig glade og stolte af den her. De har jo vundet deres medaljer, som de selv er glade for. Men især den her pris, som er noget, som de har vundet sammen, det er jo bare, det er virkelig stort. Det er jo noget, som vi kan bruge til at sætte ned i klublokalet, og noget, vi kan se tilbage på i mange år, at i 2022, der havde vi de bedste ungdomsløfter på Fyn og i Jylland. Det er jo et minde, som vi ikke vil glemme. Det er jo motivation til, at vi skal blive ved, og vi skal have den her igen, og det er noget, som vi kan være stolte af og vise frem til nye medlemmer og til nogen, der går forbi klubben, så er det jo noget, vi kan have fremme. Og stævnet er der også forløbet godt. Det har forløbet rigtig godt. Der har ikke været nogen fejl, og det hele det har bare kørt. Teknologien har kørt, og løfterne har været glade, og det har kørt rigtig godt. Og mon ikke, der bliver nye stævner i 2023? Nu er vi jo slutningen af 2022, så i 2023 skal vi jo have fundet ud af, hvad vi skal byde ind på. Jeg tænker i hvert fald, vi skal holde et eller to stævner næste år.